Vamos! Gør det! Det havde været rigtig godt for mig at kunne snakke åbent om det, og acceptere det som en del af mig, at jeg var der den dag, og jeg så det, jeg så. Fordi det var ikke noget, man bare ser hver dag. Det her, det var så tydeligt, at det var ikke mennesker er skabt. Jeg kan huske, at det var formiddag, og kan jeg også huske, at det var en weekend, fordi vi var jo ikke i skolen. Hvor jeg var ude og legede med mine venner ude på gaden. Pludselig en af mine gode venner dengang, en kammerat, råber til mig og siger, kig op i loftet. Han var meget øvrig. Jeg kan huske hans ansigt, da han peger op. Og så kigger jeg op, og så ser jeg et kæmpe kugle. En metal og glas, spejlagtig kugle, stort. Den svæver ikke engang, fordi den bevæger sig ingen steder. Den ligger helt stille. Den bliver overhovedet ikke påvirket tyndekraften eller vejrforhold. Solen skinnede, jeg kan huske, solen skinnede ovenpå den her kugle. Så ligger den sådan en afstand af cirka 100 meter. Da vi begyndte at kigge på den her kugle, vi bliver helt chokeret, fordi det var så fremmed. Det var noget fra ingenting, der lige pludselig var der. Det var stærkt. Så begynder vi at råbe, en UFO. Langsomt begynder folk at komme ud og begynder at kigge på det her. Der går tid, der går 5 minutter, måske 10 minutter, og så bliver vi flere og flere, og begynder vi at spekulere, hvad kan det være? Der var en familie, der boede over for os, og de havde købt kameraer, den slags, og så kan jeg har et billede af naboen, faren, der kommer ud og står der med et kamera og filmer. Jeg håber, at de er der stadigvæk og muligvis har den optagelse. Jeg har ikke været i kontakt med den familie i rigtig lang tid, men der ligger i mine planer, at jeg skal tilbage derover og prøve at snakke med dem og spørge, om der er noget, de kan huske. Muligvis den optagelse er der. Det er noget, jeg kommer til at finde ud af. Det her, vi snakker ikke om noget, at jeg tror på Gud. Det er det samme som at sige, at jeg tror på månen. Nej, jeg tror ikke på månen. Det har ikke noget med at tro at gøre. Det er noget, der eksisterer virkelig. Og det er det, der er sådan lidt svært, ikke? Fordi der er noget mytologi ude i det her, og konspirationsteorier og så meget. Og så selvfølgelig er der rigtig mange fake historier. Det er der. Så mange. Måske er der flere fake historier end ægte. Det er meget stærkt. Det er stærkt. Det er en stærk oplevelse. Den forbindelse i forhold til at se noget så fremmed som et UFO så tæt på, det gjorde mig som barn, at jeg for eksempel, der var et tidspunkt, hvor jeg var rigtig bange for at være alene.
Jeg havde ikke lyst til at være alene. Jeg får faktisk masser af mareridt og føler mig ret usikker. Og så er det desværre et emne, som man ikke rigtig kan snakke med nogen. så der var ikke noget hjælp overhovedet. Og så tvivler jeg selvfølgelig rigtig meget på, at mine forældre har troet, at det var rigtigt. Så det forstår jeg faktisk rigtig godt. Jeg har selv hørt historier fra folk, der fortæller deres oplevelse, hvor selvom jeg selv har haft en stærk oplevelse med det, så det gør, at jeg selv tvivler på, hvad de fortæller. Jeg har altid prøvet i hvert fald at leve et liv uafhængig af systemet, og musik har givet mig det. I virkeligheden, jeg har kunnet klare mig med musik. Når jeg spiller koncerter, ofte ser jeg, at publikum står der, og de spiller og danser. Også når jeg underviser de her børn, så kan jeg se, at hvor meget det hjælper deres selvtillid og deres måde at opleve, at der også findes noget andet, og det er også for glæde, at vi gør det her. Så det gør, at jeg tænker, ja, jeg er, hvor jeg skal være hen. På et tidspunkt kigger jeg, og den var der ikke, så den forsvandt sådan pludselig fra ingenting. Den var lydløs. Ingen form for lyd. Vi kunne slet ikke høre noget som helst. Når den her kugle forsvinder, så bliver der liggende et slags damp, støv, i det samme område, hvor den her kugle lå. Og det var ikke bare noget almindelig damp. Det var en slags jelly, meget tyk form for damp, sky, der langsomt begynder at bevæge sig. Og den sky der, den lavede sig påvirket vejrforhold, fordi det blæste lidt, og den begyndte ligesom at rejse langsomt mod Cordillera de la Costa, som er i min hjemby der. Der var ikke noget energipartikler levende, den var bare en sky, meget tyk, og bevægede sig som om i slow motion-agtig mod den her bjerg, og efter noget tid lander i et område, hvor der bliver liggende et mærke, et mørk mærke, og den bliver liggende. Indtil et tidspunkt, jeg kiggede ikke længere, og så glemte jeg det fuldstændig. Hver gang, når jeg har været presset i mit liv, at jeg er blevet tvunget til at tage nogle svære beslutninger, så det her oplevelse har jeg spillet en super vigtig rolle. Det er derfor, jeg har en helt særlig holdning i forhold til politik, religion, og jeg tænker, at jeg ikke er sådan en, der kan bare hurtigt manipuleres. Heldigvis. Så jeg føler mig ret taknemmelig. Og det er noget, jeg har lært ligesom at leve med. At det var min tur, som jeg bare være taknemmelig. Og det bliver faktisk bare bedre og bedre, jo ældre jeg bliver, jo mere taknemmelig og heldig føler jeg mig af den her oplevelse. Min oplevelse som barn, det var noget meget urealistisk, stærk, og jeg håber virkelig, at jeg får den chance en gang til. Og jeg har en fornemmelse, at det kommer til at ske på et tidspunkt.